Hej så, og velkommen til. Mit navn det er Dennis Gennem 605, og velkommen herinde på Friheden. Åh, der er masser af mennesker herinde. Det er dejligt, det er lækkert. Vi skal lige op i lejligheden til at starte med, for jeg skal lige op og hente nogle ting. Og så skal vi simpelthen ind på rådhuset bagefter. Jeg skal lige ind og lure. Jeg skal ind og lure, om de her forskellige ting nu er kommet til de her updates. Det er de nok højst sandsynligt. Men jeg skal lige ind og tjekke ud og se, hvordan der er lavet, fordi vi skal jo have gjort et eller andet med det her. Jeg skal have fat i sådan en bil der. Det skal jeg. Jeg skal jo kunne komme op og få sådan en bil der. Det kræver, man altså har lidt forskellig rang. Så nu skal jeg lige op i min lejlighed først og se, hvordan og hvorledes det hele så til. Fordi det er et stykke tid siden, jeg har været herinde, og jeg er ikke helt sikker på, at jeg har lejligheden mere. I'm not so sure. Nej. Hvad står der? Gjallas. Har nipnappet min lejlighed. Ej. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Sådan er det. Goddammit, jeg er blevet lidt hjemløs, mand. Det er... Goddamn. Goddamn. Jeg er blevet hjemløs, guys. Oh my god, jeg er blevet hjemløs. Nå, vi skal lige over på rådhuset så. Fordi det bliver vi simpelthen nødt til. Vi skal lige over og lure og tjekke ud og alt det her. Men det er herover et eller andet sted. Skal vi lige se. Det er herover. Jeg ved også, der er kommet... Er der ikke kommet nye lejligheder herinde, tænker jeg. Det burde der jo egentlig... Det tror jeg, der er, men jeg er ikke helt sikker. Så det skal vi altså også lige... Ja, det er de der... de der møghjørner der. Det burde de altså være. Jeg skal lige ind og kigge her. Der er vist noget med, at vi skal have ranket op. Og det skal vi altså lige have styr på her, kan jeg se. Vi skal lige... Bistandshjælps... Donator Kids, what? Ah, de har fået lavet om herinde, eller hvad? Okay. Hvor nice. Klik her for tidligere adgang. Kongekid. Ja, gå nu væk. Sådan der. Gå nu væk. Sådan der. Ja. Sådan der. Hvad står der her? Tilflytter OP Kid. Matt Chemist. Og det er tilflytter. Okay. Super. Det, what? Okay. Det er kun tilflytter, der kan bruge det med. Så vi skal lige have ranket op til tilflytter, så, eller et eller andet. Familiesammenføring. Det er de der familieregler. Det skal vi også lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi gør det. Trafik og parkering. Nej. Bygregistret. Og klage for, okay. Yes. Er det herinde så? Det må det jo næsten være. Rank op til tilflytter. $65,000. Oh my god, mand. Kan vi det? Du har altså ikke grund. Vi skal have pengene på os, guys. Vi skal have pengene på os. Hvad fanden? Vi skal over hente 65,000. Oh my god, mand. God, det kan de dræge om. Nå, vi skal lige finde en bank her. Så vidt jeg husker, så var det... Det var vist hernede et eller andet sted. Vi skal lige ned og have hævet nogle skejser. Så vi kan blive dejlige, dirty rige, og så give det hele til kommunen, som så giver os rang til flytter. Det kunne være lækkert. Så vi skal lige herned. Der var den her. Sådan, der var banken. Og så 65,000, mand. Det er eddermame med mange penge, vi skal have på os her. Så vi se. Det er, så er vi på 10. Så er vi på 15, skulle vi meget gerne være. Sådan der, så er vi på 20. Er vi ikke det? Skal vi lige se. Jo, 25. Er vi ikke på 25 nu? 30. Det var så 40. 45, noget vi er på. Vi nåede på 45, guys. Kom nu her. 50, sådan der. Så hæver vi lige 10, så mangler vi lige den sidste. Sådan der. Så burde vi have 65,000. Holy damn, det er mange penge, mand. Så tager vi lige tilbage her. Jeg ved ikke, hvorfor folk smider alt det her. Turbospad. What? Oh my god. Yes. Tak for dig, turbospaden, i hvert fald. Vi skal lige tilbage igen her. Og så må vi lige ind og snakke med Los Comunas her og sige, prøv at høre her, jeg skal have tilføjet rang, og det kan kun gå for langsomt. Men jeg ved ikke, er det, har de lavet om på de der Matt Chemist ting der? Så det kun er folk med rangen tilføjet, det ved jeg ikke, det skal jeg altså lige lue på her. Skal vi se, hvor var du henne? Der var du. Borger, der skal vi stadigvæk have tilføjet rang, så er det, vi skal have fat i. Sådan der. Vi har nu tilføjet rang. Oh yes, very nice. Så skal vi bare lige herind og se, hvordan og hvorledes det hele det fungerer her.
Skal vi se. Klik her for at få adgang til tilføjet med Kimskit. Kongekit, har vi adgang til det nu? Yes. Yes. Sådan der. Har vi andet? Jeg synes ikke rigtigt, jeg fik noget her. Det ser ud som, at jeg ikke kan bruge det her kit. Hvad? Hvad? Jamen, du har nu adgang til... Jamen, hvorfor kan jeg ikke bruge den? Skal jeg virkelig vente? Eller hvad? Eller er det herovre? Åh, vi skal herind. Okay, kit OP. Hvad er det her? Det er dem, jeg ikke kan. Sådan. Kit Kong, du har ikke permission til at sige det her. Det var det der, sådan. Der var den, jeg skulle bare lige finde ud af det. Jeg skulle lige finde ud af, hvordan overledes det hele det fungerede. Og lad os se, hvad vi har her. Vi har smaragder, vi har lidt lækkert dejlige ting her, som vi kan bruge. Jeg tænker, vi skal måske lige over og kigge over på, hvad hedder det? Over på casinoet. Og se, hvordan overledes. Vi skal lige have nogle penge ind på kontoen nemlig. Så der tænker jeg lige, at vi tager over. Nu skal vi se her. Det må være herude, så skal vi lige ind og have metroen her. Vi skal lige en tur med S-toget her. Sådan der. Guys, så skal vi se her. Gågade, nej, der skal vi ikke ud. Er det ikke ude ved... Jeg mener, det er herude ved lufthavnen. Vi skal ud til lufthavnen. Sådan der. Det er ude ved lufthavnen, det der casino ligger der. Så tager vi lige turen herud. Og så prøver vi at se, om vi kan få helt sprøjten med det her dejlige, dejlige casino. Fordi vi skal lige have lidt penge ind på kontoen. Holy shit, der er en, der går kaliber der. Oh my god, mand. Spam dig lidt mere, Jan. Åh, det er fantastisk. Holy shit. Oh my god, guys. I love it. Nå, vi skal til casinoet, som ligger herovre her. Et eller andet sted, så vidt jeg husker. Og jeg skal altså lige have fundet ud af med de her lejligheder her. Nu når jeg ikke har min gamle lejlighed i badehotellet mere, så skal jeg altså lige have fundet ud af, hvordan og hvorledes vi finder frem til en ny lejlighed. Det kunne være mega lækkert at få fat i en awesome lejlighed. Hvad sker der her? Hold da op, der er skilte her. Lukket midlertidigt. Spørg ikke om åbning. Oh my god. Ja, det er jo... Det er jo lidt noget møjt, det der. Det kan jeg godt se. Ved du hvad, så laver vi sgu da lige sådan lidt... skal vi ikke lige lave lidt giveaway her med det her, i stedet for så... Nu når jeg ikke selv kan bruge det lige pt. Så gør vi lige sådan her, guys. Nu skal vi se her. Nu skal vi lige have rettet alt det her ind her. Og så laver vi altså bare sygt giveaway her på alle de her dejlige items her. Jeg tænker lige, at jeg beholder lige en selv. Sådan. Så skal I se her, guys. Så kaster vi dem. Vi kaster dem, guys. Vi kaster dem. Vi kaster dem. Så er der drop party. Sådan der. det er lækkert. Nå, men okay. Så skal vi jo se, om vi kan finde en lejlighed, jo. Og jeg ved jo rent faktisk talt ikke helt, hvor de her lejligheder er. Lego Tower. Kan det være en mulighed? Kan vi finde noget heroppe måske? Jeg ved ikke, om der ligger lejligheder til salg heroppe. Vi kan prøve at gå op og kigge og se, om der eventuelt skulle være noget. Det ser ikke helt sådan ud. Jeg ved ikke engang, hvad det er for noget, det her. Det ser sgu egentlig... det er toilet, det der. Hvad med over? Er der ikke også noget ved... ved du hvad? Det er sgu da rigtigt. Det er sgu da rigtigt. Jeg kommer lige i tanke om Freaks Enterprise. Så det skal vi da lige over til. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvor det er, det ligger henne, for det kan jeg jo ikke huske. Skal vi se. Vi har den der. Vi skal ud til metroen. Så vidt jeg husker, så er det vist inde i byen, ikke herude i yderkanten, at metroen ligger. Så jeg tænker lige, nu tager vi lige en tur her. Eller er det i den her? Jeg kan sgu ikke huske det, guys. Det er virkelig... det er virkelig lang tid siden. Oh my god, man. Lad os se her. Oh my god, nu er jeg ved at krasse af mad. Mangel her. Vi skal lige have noget mad her. Vi skal lige have noget mad inden bords. der er mange mennesker, man. Åh, men hvad skal der ske? Er det herude? Jeg mener, det er et eller andet sted herude omkring. Jeg er ikke helt sikker, guys. Freak Enterprise. Jeg mener, ligger det ikke i nærheden af gågaden her? Lejligheder.
Stod der. Oh yes. Freak Enterprise. Vi skal lige se, om vi kan finde ham. Det kunne være lidt lækkert. Og så er der Sakis slikbutik her. Har han egentlig fået betalt endnu? Har du fået betalt, mate? Det har du ikke. Det er lidt ærgerligt. Jeg tror lige, vi skal hive fat i Saki og sige, prøv her, her, mate. Du skylder altså stadig penge, selvom jeg har været away from keyboard, som man siger. Så skylder du altså stadigvæk penge. Skal vi se, det er kassen, nej. Vi skal finde et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det er. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Politistation Badetøj, vi prøver lige så herude at kigge. Jeg mener helt bestemt, det er herude så. Og det, vi leder efter lige nu, guys and girls, det er Freak Enterprise. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så ligger det herovre. Så jeg skal lige op og se, om det egentlig ikke er her. Fordi det kunne være super fedt. Ja, ja, Freak Enterprise. Ja. Vi skal lige se. Tyrone, for helvede. Hvor står han henne? Han står herovre, Tyrone. Kan vi komme ovenpå der, eller hvad sker der? Nej, det kan vi ikke, mate. Vi skal lige se her. Forbryder, klik på Tyrone for at blive forbryder. Rank op til forbryder. Pris 5.000. Det kræver, du kriminel at tilslutte dig, borger. Vil du være, mate? Værsgo. Gå ovenpå og få... Ah, ja, sådan der. Prøv at se her, mate. Sådan der. Hey, sådan. Så skal vi bare lige se, om der er eventuelle lejligheder. Vi kan give os kast med heroppe. Jeg tror det ikke. Jeg tror sgu, de alle sammen er... De er sgu nok alle sammen taget. Der var sgu da lige en der. Solgt. Bumme, lumme, lumme. Og nu så jeg ikke, hvor meget var den kostede der. Det så jeg sgu ikke. Vi giver bare gas nu. Sådan. Du har ikke penge, så gør det. Ah, crap, man. Hvad koster de her lejligheder? Det har jeg ikke engang set. 1200. Oh my god, det er dyrt. Det er dyrt, det her. Vi skal til IKEA. Vi skal til IKEA nu, guys. Fordi nu skulle vi jo lige have en dør her. Skal vi se, warps i friheden. Og så skal jeg lige finde IKEA. IKEA. Hvor har vi IKEA henne? Slagteren? Nej, gågaden. IKEA Minishop. Der var den. Sådan der. Du skal vente 36 sekunder, før du kan warp igen. Okay. Så vi venter lige 36 sekunder, eller så går vi bare ud. Og så tager vi simpelthen lige en tur med metroen. Oh yes, vi tager en tur til metroen. Skal vi se her. Vi skal ud til metroen. Det var den anden vej her. Skal vi se. Jeg har stadig kæmpe problemer med at finde rundt herinde. Det er virkelig skrald nogle gange. Men inden vi gør det, så skal vi også lige i banken. Fordi jeg skal selvfølgelig have maxet dagene ud på den her nye lejlighed i det hele. Den skal bare maxes ud. Så skal vi ned og hæve lidt penge. Vi skal ned og hæve lidt penge her, guys. Stille og roligt. Vi skal ned og hæve nogle dejlige, dejlige kontanter igen her. Og jeg tænker lidt, at 5.000 igen. Ja, fandme. Det har været et dyrt afsnit, det her. Det har det altså. Det har været et virkelig, virkelig dyrt afsnit, det her. Vi har brugt rundt regnet. Så har vi jo brugt... vi har faktisk brugt 70.000 i det her afsnit. Det synes jeg er rimelig godt klaret. At vi på et enkelt afsnit har brugt flere penge, end jeg har brugt på alle de andre afsnit til sammen. Det er GG, det synes jeg. Det er virkelig... Oh my god, det er mange penge. Men vi skal til mini IKEA, fordi jeg skal ud og have en dør. Og det er jo lidt vigtigt, så man ligesom kan lukke af i sin lejlighed. Og det er ude i, ude i gågaden her, skal vi se. What the fuck? Hvorfor blev jeg frosset? Hvorfor frosset jeg tror... Åh... God, det kan de dage... Er det det... Ej, we... Det var det... What crap. Jeg havde glemt, at jeg havde ting at sære på mig, jeg ikke skulle have. Nej. Jamen, hvad skal der ske? Hvad skal der ske, mand? Så sidder vi her. Det er jo rimelig GG. Prøv at høre her. Hallo, luk mig ud. Luk mig ud. Kom nu, luk mig ud for helvede. Jeg var på vej i IKEA, mand. Jeg har ikke gjort noget. Ej, det er virkelig... Det... Goddammit. Vi smider lige det der. Jeg tror, det var det der, der ligesom... gjorde udslaget. Jeg er ikke helt sikker.
Så det lader vi lige, det lader vi lige ligge. Og jeg kan se ham der. Han får lige den der. Det gør han da. Værsgo, tag du den, mate. Det er din. Sådan. Sådan. Og så kan jeg godt lige så skriver han sorry i chatten. Ja, prøv at høre her. Prøv at høre. Jeg var sådan set på vej i IKEA, ikke også? Jeg var på vej i IKEA. Og så kommer du bare og stille og roligt. Og simpelthen anholder mig, fordi jeg har noget på mig. Jeg var bare på vej i IKEA. Så har vi lige 30 sekunder tilbage, inden vi kommer ud her. Det er dejligt, det er lækkert, det er det. Så nu kommer jeg ud, og så kommer jeg i IKEA. Vi kommer i IKEA for helvede. Vi skal i IKEA, vi skal have en dør. Vi skal have en dør, guys. Vi skal have en dør. Så har vi 20 sekunder. Ja, Felix. Ja, Felix, vi skal ud nu. Jeg skal ud nu. Ja, vi ses. Kan du hygge dig? Det var super hyggeligt, du. At dele celle med dig her. Det var super hyggeligt. Det var dejligt. Det var lækkert. Det var fantastisk. Ja, det gør jeg sgu. Det gør jeg sgu. Jeg filmer. Ja, det gør jeg. Men vi skal ud nu. Vi har 5 sekunder, guys. Og så skal vi en tur i IKEA. Så er der en der. Bum, så er vi ude. Tak for det. Så skal vi bare ud her. Stille og roligt her. Og så skal vi altså til IKEA. Nu må vi lige se her. Åh, der er kommet noget nyt op her. Ulovlige items for kriminelle forbrydere. Åh, det var fordi jeg havde smaragder på mig. Ej, så nappede han lige min smaragder, mand. Nej, nej. Jeg mistede mine smaragder. Oh, guys. Jeg mistede mine smaragder. Hvad skal der ske? Åh, det er med mig politi. Nå, vi skal til IKEA nu. Så vi kan få fat i en dør til vores lejlighed. Det er jo lidt vigtigt. Og vi skal ud til gågaden, hvor IKEA ligger henne. Så det gør vi lige hurtigt her. Stille og roligt. Bum. Gågaden. Sådan. Og så skal vi lige finde IKEA. Den ligger på ydersiden, ved jeg. Men jeg kan ikke huske, hvilken en vej det er. Jeg tager højst sandsynligt nok den forkerte vej her. Det er nok den forkerte vej, det her. Det er det. Så jeg tænker lidt. Nu prøver vi lige. Vi går lige ind igennem i stedet, for det er nok nemmere. Fordi jeg mener helt bestemt, den ligger på den anden side herovre nemlig. Det tror jeg far, der talt, jeg har ret i. Så det gør vi lige. Vi løber lige en tur i IKEA. Og så får vi altså købt den der dejlige, dejlige dør her. Nu skal jeg lige se her. Hvor er det henne? Er det ikke hernede, IKEA ligger? Så vidt jeg husker, så skulle det meget gerne. Ikke her? IKEA? Minishop? Jo, sådan der. Salg og møbler er desværre aflyst på bestemt tid. Åh, goddammit. Det er rimelig skrald af IKEA. Det kan jeg da godt se. Det kan jeg da godt se. Vi skal have en dør, sådan. Og vi skal have sådan en. Og jeg tænker, to kister vil måske også være en meget god idé. Og sådan en der. Og hvordan, vi tager også lige sådan en der. Så er vi, så er vi sikret det hele her. Nu skal vi bare tilbage til Tyrone's headquarters. Og så skal vi have sat det hele op. Nemlig, det bliver super lækkert. Og så skal vi lige have smidt lidt mere tid på, på selve lejligheden. Fordi 1200 dask, holy god. Det kan de dage, jamen. Det er mange penge. Og det skal vi selvfølgelig have skrabet sammen. Og nu så jeg jo selvfølgelig, at jeg synes ikke rigtig, jeg fik nogen skovle i det der kit der. Har de fjernet det, eller hvad? Det er sgu lidt, det er sgu lidt mystisk, men det skal vi da lige have styr på. Så nu døber vi lige herop i Freak Enterprise. Som, altså, vi er stort set bare flyttet fra den ene side gade til den anden side gade. Det er altså lidt lækkert. Det kan jeg godt lide. Det er sgu okay. Så vi døber lige her stille og roligt. Og så får vi styr på The Shizzle Dizzle her. Hvor fanden var det, jeg boede henne? Var det herovre? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det var herovre. Det var det vist et eller andet sted. Nikolaj, det var ikke der. Nej, det var her. Der var det jo. Og så smider vi lige en dør i. Åh, det er fordi, jeg er udenfor. Hvorfor kan jeg ikke... Hallo? Hvorfor kan jeg ikke sætte en dør i her? Jeg ejer jo lejligheden. Jeg ejer jo lejligheden. Vi kan ikke putte mere i. Nej. Hvorfor kan jeg ikke sætte dør i her? Det er sgu da lidt mystisk. Kan vi gøre det til? God damn. Okay, vi skal simpelthen gøre det indenfra. Så det vi gør, vi er, sætter vi døren der. Sådan. Jeg ved ikke, hvor jeg får altid de der mongol-lejligheder, hvor døren ikke fungerer ordentligt. Vi sætter sådan der, og så sætter vi kister her, tænker jeg, og ovnen sætter vi her. Og så har vi simpelthen, det er jo en luksuslejlighed det her, det er jo en kæmpe lejlighed vi har her, det er jo dejligt det her. Sådan der, så smider vi lige det ind,
Og så har vi simpelthen styr på alt det her lækre her. Det er mega, mega nice. Guys, jeg vil sige tak, fordi I havde kigget med. I næste afsnit, så skal vi altså skaffe noget kul, og vi skal skaffe lidt jord og alt det her. Så der bliver nok at se til. Vi skal ligesom starte forfra, fordi vi ikke har vores lejlighed over i, i denne her bygning, over i badehotellet, men den har vi ikke. Så det skal vi altså gøre noget ved i næste afsnit. Jeg skal lige op og lure her. Hvad er der heroppe? Vi har et eller andet heroppe. Er der ikke noget med, at der ligger sådan et kontor heroppe et eller andet sted? Vi skal lige op og lure. Det skal vi da. Vi skal da lige op og lure her. Se, hvem der bor heroppe. Hej med dig. Jeg hedder... Hvad står der? Berit. Okay. Ja. Og så er Mr. X bor herinde. Stok i narkoke. Okay, yes. Super. Og der er simpelthen quest heroppe og alt muligt lækkert her. Diverse lyske items. Yes. Yes. Vi skal røve i næste afsnit, guys. Det er helt sikkert det, vi skal. De har fået nye muligheder herinde, så det er det, vi skal. Yes. Men jeg vil sige tak, fordi I havde kigget med. Jeg håber, at I har nydt videoen, og I kigger med næste gang. Mit navn, det er DanishGamer625, og vi er nu blevet ranket op. Vi er forbrydere, og det er simpelthen dejligt.